Nå, er den slut nu? Ja. Jeg skal aldrig se en uhyggelig film igen. Det er altså også bare virkelig en kliché at se en gyserfilm på Halloween. Eller en tradition. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg er, men jeg er altså træt nu, så jeg går i seng. Ja, også mig, ikke? Hvordan kan I sove? Jeg skal sgu nok gå, bare jeg ikke vågner klokken 3. Har jeg ret? Klokken 3. Genfærdenes team. Hvad snakker du om? Har I ikke hørt det? Nej. Det siges, at ånderne vågner klokken 3, fordi det var i den time, Jesus døde. Og så sker der mærkelige ting. Temperaturen falder, lamper blinker, og lydene. Lydene er det værste. Godnat. Det kan være alt fra knirken til fodtrin eller gråd. En sorgfuld jamren for en sjæl, der ikke kan få fred. Gå nu i seng. Pia, vågn op. Hallo, vågn op. Maria er væk. Maria er væk. Ja, hun er her, ikke? Den er 3. Den er fucking 3. Ej, hold nu op i syge hoved. Hun er jo et eller andet sted, så jeg er ude til. Kom. Det er jo bare Halloween.